Goddag og velkommen. Jeg står lige pt. På Store Station. Meget overraskende, det er ikke her, jeg plejer at starte en video, men det kan være, at du allerede har set den anden video, jeg har optaget tidligere i dag. Og i dag, der skal vi til Vestjyllands station, eller for at være helt teknisk korrekt, i forhold til de data, hvor så er det Midtjyllands mindst benyttede station. Og jeg er stadig i det her ret vilde stormvejr, men det blæser i hvert fald en hel del, så jeg håber, man kan høre noget. Til Odsund Nord, og i modsætning til hvad man måske havde forventet med den film, jeg tog for 2 minutter siden, så skinner solen, og det regner ikke, så det er jo meget dejligt. Men det kan godt være, at man skal sætte sig i tørvejret alligevel og se læg på vinden. Ja, og på mange måder så ligner Odsund Nord sådan en meget typisk mindst benyttet station i Danmark. Der er billetautomater, og så er der en perron, ikke? En enkelt perron. Til gengæld så jeg, at der var en meget fin udsigtsanlæg i Limfjorden, så det kan jo være, at vi går derud og kigger på de store bølger, der nok er i dag. Nå, jeg er åbenbart kommet ind i læ af vinden herinde. Det er meget dejligt. Inde i Odsund-tårnet hedder det åbenbart. Hvad præcis det er, det står der ikke rigtig noget om. Ja, det kan være, at vi skal gå længere ind. Stormfloder, vejret. Meget relevant en dag som i dag. Mit liv som fisker, jeg ikke fisker. Nej. Men jeg tror, man kan gå op, og så kan man se, hvordan det ser ud overfra. Så kommer vi udenfor igen, og lige nu står jeg her på det blæser, jeg kan også sådan gå 2 skridt tilbage, hvor det lige pludselig begynder at blæse ret vildt. Og kameraet står nu med vinden. Det kan høre den vind der. Det er ret aggressivt det her. Men altså, det var en oplevelse, fik man, hvis der kom på en eller anden kedelig solskindag. Jeg har set så store bølger på så lille en sø. Det er ret vildt. Det er godt nok dagens overraskelse. Der er et kæmpe, men relativt stort museum om de her par bunkere, som tyskerne byggede her under 2. verdenskrig.
Altså jeg er ret sikker på, at hvis man havde lyst til det, så kunne man nok bruge 3 timer her omkring Vejbredelse Nord. Så prøver vi igen. Ja, og så nord, det er jo så Midtjylland Vests mindst benyttede station, og det er den med et årligt passagerantal på 636. Så det er jo svare til omkring 2 personer om dagen, ikke? Så det er mig, og så en anden en senere i dag sikkert, eller tidligere i dag, det ved jeg ikke helt. Ja, der er ikke så meget andet herfra. Det kan være, at turen fortsætter lidt endnu, lidt længere i dag. Jeg skal have fundet mig et sted at sove. Der var så 7 mennesker, der skulle af eller et eller andet. Så kom. Nå, så blev det regnvejr igen, og velkommen til Lyngs, som er en kæmpe station her i Jyske. Jeg tror også, det har blæst lidt her, med der faldet et par ting ned. Men jeg finder mig lige et sted, hvor jeg skal hen ad. Det er lige 2 minutter heroppe. Så fandt jeg mig en lille hyggelig shelter. Er det et underlag, der er i? Okay, det ser faktisk fint nok ud. Og så med en udsigt over marken. Og så deroppe har vi den gamle mølle åbenbart. Det skulle angiveligt være åben indtil klokken 5 her, så det skal jeg lige op og kigge på, om der er noget. Der var desværre ikke åbent nok i møllen åbenbart. Jeg må kigge forkert på deres hjemmeside. Til gengæld så er der sådan et fint lille rum her, hvis man gerne vil ind i varmen, som også har et meget fint toilet herinde, og så diverse brochurer, mest om møllen. Og så var der mad. Så fik jeg lavet noget mad, fik jeg spist det. Det smagte meget fint. Og så er der bare lige opvasken tilbage. Vejret har lagt sig lidt. I hvert fald en smule lige nu. Der er en kort pause. Det blæser nok stadig ret meget. Men jeg tror, det var det for i dag. Jeg skal nok lidt tidligt i seng. Jeg tror, jeg kommer til at lave det sådan, at det kun passer, hvis jeg står ret tidligt op i morgen. Men det må jeg jo se frem til. Det bliver en anden video. Så jeg vil gerne takke for, at du så med denne gang. Så ses vi en anden gang, ikke?